Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Rieger. Her har vi fat i en super smart vinterstøvle, lavet i sort imiteret skind og med masser af detaljer på. Lyse snørebånd, og så har den det her uldstrik her i forskellige farver. Rigtig, rigtig smart. Når man først har indstillet snøren efter bredden, kan man bruge lynlåsen på indersiden. Indvendig er den dejlig varm foret med uld i hele støvlen, og så har den nogle gode, solide gummisåler med god profil og dejlig blød og stødeabsorberende at gå på. Har du brug for at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.